Kongelige Teater i aften. Så skal vi ikke alle sammen klappe og få Rasmus Grumtoft til at komme herop og tage os på en brændereje. Velkommen til den lille Gumbas and a Special Naturmøde Edition. Velkommen til den våde Gumbas. Du skal ud på en rejse. En rejse ind i dit sind. En rejse helt ind i sindet. Når rejsen er forbi, vil du høre mig sige Numen Sas. Numen Sas. Og du er parat til at gå ud på naturmødet. Og gå ud i resten af dit liv med fornyet energi i krop og sind. Sørg for, at du sidder behageligt på plastikstolen med fødderne solidt plantet i den nordjyske strand. Sådan. Så er du klar til den våde Gumbas. Du er på en strand. Det er i 1922, for 101 år siden, du sidder på en nordjysk strand i Danmark. Du er fuldstændig nøgen. Kig ned af din nøgne krop og mærk kontaktfladen mellem det fine sand og din hud. Det er en varm sommerdag. Solen skinner, og solens stråler varmer din nøgne hud. Insekter summer i luften. Mærk kontaktfladen mellem dine fødder og det dejlige fine sand. Samt som det har taget naturen millioner år at skabe, for at du kan nyde dets blødhed mod dine nøgne tæer. Der ligger en badebro. Den går du ud på. Du går ud på badebroen. Mærk kontaktfladen mellem bro og fod. Du går helt ned for enden af badebroen og kigger ned i det dybe, klare, mørke hav. Du hopper i. Nu bliver du bange. Men vi skal længere ned. Vi skal helt ned i havets dyb. Der er ligesom noget fugtigt kød, der rammer din hud. Noget, der bliver ved med at bombe ind i dig og svømme ind i dig. Du kigger der omkring i vandet og ser, at det er fyldt med ål. Ål hamrer ind i dine lår, ind i dine lægge. Overalt er der ål. Du er omringet af ål. Du svømmer væk fra ålene, dykker længere ned og kommer ned i en urskov af græs. Det er ålegræs. Der er ålegræs over det hele. Men ålegræsskoven er ond. En lille, fed, selvglad sil kommer mod dig. Den kommer lige mod dig, og du ser, at dens øjne er onde. Nu bliver du bange. Men vi skal længere ned. Vi skal helt ned i havets dyb. Du kæmper dig gennem ålegræsset og kommer ud på den anden side, hvor en kæmpemæssig torsk kommer mod dig. Du har aldrig set så stor en torsk. Der er fyldt med torsk over det hele. Stimer af torsk. Og torsken, der kommer mod dig, er større end din egen krop. Den rammer dig hårdt mod din lænd. Mærk kontaktfladen mellem torsk og lænd. Du må væk. Du må finde ro. Der er farver alle vejene. Der er liv. Havet er fyldt med liv og farver. Fisk, du aldrig har set før. Du svømmer om bag et rev for. Du må hvile dig. Du må finde ro. Du svømmer om bag et meget smukt og farverigt stenrev. Men lige bag revet, der ligger to hejer på lur. Hejerne kommer lige mod dig, og den ene hej spiser dit lår. Mærk kontaktfladen mellem knogle og hej. Nu er du rigtig bange. Men vi skal længere ned. Vi skal helt ned i havets dyb. Du prøver at komme væk fra hejen, selvom du har mistet dit højre lår. Og du ser, at der er et boblerev. Der kommer bobler ud. Der er noget smukt. Du har aldrig set noget lignende i dansk farvand. Du svømmer hen til boblerevet og kigger på det. Og det strømmer ud med bobler mod dit ansigt. Men det er gas. Det er gas fra havets bund. Mærk kontaktfladen mellem gas og ansigtshuden. Det brænder og svir. Det brænder og svir. Og der foran dig står tre kæmpe store pigrokke i havet. De er enorme.
og den ene pigrok skyder sin sylespidse pig afsted og rammer dig lige mod dit bryst. Mærk kontakt flade med pig og bryst. Pigrokkens pig navler dig fast til hagens bund. En anden pigrok sender sin pig afsted. Den rammer dig i din pande, og den tredje rammer dig i din skulder. Du bliver navlet fast som en anden Kristus til havets bund. Du ligger navlet fast på havets bund, og du erindrer torsken mod din helen, ålene mod hele din nøgne krop, ålepresset du ikke kunne komme igennem, silden der kom mod dig, pigrokkerne der ramte dig, hajen der spiste dit lår. Og nu kommer den lille fede selvklade sild med de onde øjne lige mod dig. Og silden, den vil dræbe dig. En gang var havet, der omgiver vores lille land, fyldt med farver og liv, ligesom her i den våde Gumbas. Men nu er det stendødt. Er du i stand til at gøre en indsats for at få livet tilbage i det danske hav? Eller er du simpelthen for slap? Jeg tror, at du er for slap. Du ligger på bunden nu, sømmet fast af piggene fra pigrokkerne. Dit lov er spist, uødelagt og bange. Men tænk på, at det danske hav har det meget værre, end du har det. For det danske hav er ved at dø. Nomen sas. Nomen sas. Den våde Gumbas eller special naturmøde edition er nu forbi. Og du er parat til at gå ud på naturmødet og ud i resten af dit liv med fornyet energi i krop og sind. Måske også med en lyst til at gøre noget for vandet, der indrammer vores land. For hvis du ikke gør det, så er det måske for sent. Jeg ønsker dig en fortsat god dag, en behagelig aften og en rolig nat.